Dette afsnit af Den Grønne Planet vil vi se på en endnu ukendt del af dyrelivet i kongens have. Vi ser her, hvordan disse væsener engang for længe siden levede i en perfekt verden, hvor øl ikke var en mangelvare. Ølene faldt fra træerne som nødder. Men i en verden, hvor øl er en mangelvare, kan selv de mest fredelige væsener tilgå til aggressive handlinger. Stem på os, så I kan gå sikkert igennem kongens have efter kattens fester. Red en alkoholier. Mindre, ikke øl!